Drømmer du om at leve sammen med andre i et større fællesskab, så er denne video til dig. Denne her video, den handler egentlig kort om, se bort fra mig, jeg er ganske uvigtig i den her forbindelse. Jeg er bare en formidler. Denne her video handler kun om én eneste ting. Mærker du et kald, en længsel, en lyst efter at leve sammen med nogle andre mennesker i et fornuftigt fællesskab? De sidste mange år har du sikkert kunnet føle, at nettet strammes. De strammer grebet. Jeg har på fornemmelsen, at der sker noget på verdensplan i denne tid. Flere og flere folk, de vågner. Flere og flere levende mennesker vågner og gennemskuer elitens lort og tyranni, som de ønsker at presse ned over os. Det kan måske ikke se sådan ud, men jeg tror, at det ligger latent i rigtig mange mennesker. Jeg har i næsten hele mit voksne liv drømt om at bo sammen med relativt mange mennesker i en eller anden form for fællesskab. Jeg har prøvet lidt. I de gode gamle hippiedage boede jeg i nogle kollektiver men jeg vil egentlig bare sige med det, at jeg har lidt erfaring med at leve i kollektiver og fællesskaber. Der er rigtig mange muligheder, hvad fokus skal være i fællesskabet, osv. osv. Det handler denne video ikke om. Vi går sammen i fællesskaber, og så forsøger vi at leve det liv, vi gerne vil. Vi sørger for vores egen mad. Vi sørger for hinanden. Begyndelsen af juli 2026. Michael Mart.